Mark, jeg har brug for en tjeneste. Jeg har et job til dig. Vi bliver gode babski-bror, så ikke tænk på det. Det er ikke et nemt job, men det bliver det største, du nogensinde har fået, tro mig. Men Abdin... Det er ikke fucking afbrud mig, Mark. Det er dig, der skal gøre det her. Jeg stoler ikke på nogen af de andre gadehunde. Du kender gaden bedre end de fleste her omkring. Det er nødt til at være dig, Mark. Abdin, det går jo ikke. Jeg prøver at komme ud af det her. Det kan jeg ikke. Mark, min ven. Du ved godt, hvad der skete med din bror sidst, du sagde nej. Du er ikke kommet ud. Du ved ikke, hvem fuck du tror, du er. Men du arbejder for mig. Kan du forstå det? Jeg ved, hvor din bror bor. Jeg ved, hvor din fucking far bor. Jeg ved, hvor din mor bor. Jeg kender din familie, Mark. De er ikke fucking svære at finde. Ja, det er det sidste job, så. Jeg prøver at komme ud af det her. Dig. Det ser vi bare på. Nu kommer du bare til min kælder, Mark. Okay? Jeg er det helt klar til dig. Du kan få lidt tjuv. Nogle sands. Jeg ved, du elsker mit shit. Det er det bedste i Sjælland, bro. Det går jo ikke. Det er ikke så godt tidspunkt lige nu. Kan du ikke... Jeg har hørt det. Jeg ved, du er i gang igen. For helvede, Mark. Hvis du starter på det her igen, kommer du aldrig væk fra gaden. Du ender med at blive Aldins lille magnetdukke, eller hans fucking hund. Jeg ved det godt. Jeg har styr på det. Så det er det sidste job, og så er jeg helt ude. Det sagde du også til mig i sidste uge, og hvad har det gjort for os? Jeg ligger på hospitalet med et fucking kraniebrud, og du er en fucking polak, der er ved at smadre dit liv. Vi har ikke brug for mere blod på vores hænder. Jeg ved det godt, bror. Jeg har tænkt på det, jeg har regnet ud, hvordan vi stopper. Bliver vi lige nødt til at gøre det her sidste job færdigt. Der er ikke nogen vej tilbage. Mark, nu vender du om, og så tager vi væk. Fuck it, jeg har ikke brug for at lægge på den her hospitalseng længere. Vi kan tage væk nu. Lige nu. Jeg er ked af det, bror, men det kan jeg ikke. Jeg bliver nødt til at gå nu. Mark, for helvede, hør nu på mig. Vi ses, bror. 14 år lag en husleje til min mamma skulle aldrig mangle penge. Håber du kan se, hvad jeg siger. Ligger på mit hjerte i det her. Der er ikke noget liv på gaden. Den blokker ikke kærlighed mere. Mine brødre, de blot for hinanden. Så hvad er det pengeblod værd? Jeg ser, at de elsker den dunja, den elsker ikke jer. Okay, det er fint, min ven. Venlig. Vær en hund, der giv mig 5 minutter, brus. Hvad så er det? Jeg vidste, du ikke kunne sige nej til nogle fucking stoffer, hva'? Du er fucking konge. Sæt dig ned, brus. Hvad er planen? Jeg vil gerne det. Luk nu røven, Mark. Luk nu fucking røven. Jeg skal nok vise dig, hvad planen er. Bare tag det stille. Okay, planen er, jeg har et hus, du skal lave knæk på det. En knæk? Det ved du godt, det er slet ikke finde ud af. Så er du fucking sammen, Mark. Jeg kommer her og giver dig fucking luksusstoffer. Hvad fuck snakker du om? Bror her, jeg sender dig adressen, så smutter du. Hvad med? Det er fucking knæk nu. Det er nu. Men Abdin, hvor fuck skal jeg hen? Hvad fuck er planen? Hvad skal jeg med den her pistol? Bror Mark, det eneste du skal vide, det er, at det er en rig Adam, der har masser af skies. Jeg ved, hvor det er. Jeg har sagt det til dig. Jeg sender dig fucking adressen. Der er et pengeskab op på et kontor. Det skal du tage. Du skal komme tilbage til, og så skal du give mig de parter. Okay? Ja. Fint nok. Og husk nu, Mark. Du ved, hvad der sker, hvis du trodser mig. Jeg ved, hvem de bror er. Og tager en slag. Holder ud kort, så dagen kom. Det må være det gode liv. Det gode liv.